har han i grunden den der? Det er en 30. Det er en 30, ja. Det er en start. Okay, start. Ja, det er næsten det værste. Nå, han op på broen, vent. Jeg mangler 30 kilo i røven. Ja. Den var for let. Ja, ved du hvad, den er praktisk, ved du hvad? Den vejer der lidt, ikke? Du er ikke træt af det, jeg tager noget af dig, vel, Bent? Nej. Jo, du skal da have mekanikeren, der har lavet den, Hans. Ja, men jeg har jo haft den. Jeg har jo fulgt den lidt. Ja.